Godt musikken. Da-da-da-da-da. Så er der festo, mand. Woohoo! Jeg gør det, skal vi gøre sådan her. Nej, what the hell? Okay. Sure. Hvordan kommer vi videre så? Nå, der er et hul der. Så lad os prøve at gå videre. What? Det kan ikke sådan. Lol. Lol, det er sgu robotterne. De der Atlas og... Jeg kan ikke huske, hvad den anden hed. Lol, nice. Gik de, eller hvad? Nej, de er stadigvæk der. Så lad os prøve at gå derind. Der står der ikke. GLaDOS emergency shutdown keep unlocked. Ah! Nu er det opdaget. Eller, åbenbart ikke. Nå. Står der? Hvad er det? Det er vist GLaDOS, der er gået amok. Nå, så gik den i stykker. Og hvad er det? GLaDOS SOS. Find time machine back to det tidspunkt der. Er den blevet åbnet? Det er den vist. Så vi kan åbne dem alle sammen nu. Eller de er alle sammen åbnet. Er den åbnet? Åh, oh. Er den åbnet? Nice. Så kan vi jo gå videre. Nå, oh, der er ikke noget her, åbenbart. What the? Stop, sådan der. Det er jo synd, musikken gik. Jeg kan godt lide musikken. Kan man se, hvem det er lavet af? Hvad står der? Dekka, eller sådan noget. Nå. Nå, okay, whatever. Lad os gå videre. Boom. Nice, den åbnede. Jeg troede, vi skulle have en cube. Så nu, det er toren. Nu er det til to. Hvordan fint får vi et cube? Det skal vi derinde måske. Nå, okay, lad os prøve at optage. Gå ned. Og det går sådan her. Whoop. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Til den der. Altså, vi skal nok derover, men vi kan ikke lægge den derover, så... Så lad os bare gå tilbage igen. Og op. Og så ned. Og så optag. Goddammit! Sådan der. Så tager vi den her. Lægger om på den der.
Tag den der. Og hop over den der. Sådan der. Vi skal nok lige hoppe over den her. Sådan der. Jeg tager også lige med dig. Sådan der. Sådan der. Like a boss. Hey, jeg tror... Hvorfor går vi ned af? Jeg tror, vi skulle op af. What? No. Underligt. Så går vi op af. What? Så er vi nået til træerne. No. Gunk. Så. Okay, lad os se, hvad vi skal... nok en god idé at lægge den her. Så det vi skal, det nok... Vi skal sætte noget der i ned. Kan vi komme ned her? Ja, det kunne vi. Hvad er det hernede? Nå! Okay. Oh, det bliver smadret der, så det skal vi nok gøre noget ved. Så det vi skal gøre, det er at optage. Tag den første. Og smide herned. Ja, det bliver godt ikke i stykker af det i hvert fald. Og så igen den tredje. Sådan der. Så kan vi prøve at gå ned. Og nu skal vi så passe på, at vi ikke går ned. Stop. Så. Så lad os gå. Sådan der. Så kan vi se, hvad den laver. Så kan vi se. Hallo. Kan vi få fat i pakken? Tak for det. Vinder lige lidt til... Oh. Tak for det. Tag nogle tæder nu. Yes, sø. Kom med den. Jeg er klar. Oh. Sådan der. Tak for det. Så. Sådan der, du. Jeg burde overveje at få fat i en bedre mikrofon i hvert fald. Det er den rigtig dårlige mikrofon. Jeg har ikke penge til det. Især med... Især når jeg ikke får SU mere. Det er ikke godt. Wow. Okay, hvad skal vi her? Der er en knap derop, som åbenbart... Gør hvad? Den gør et eller andet, hvad fanden skal jeg se. Nå, den får en kasse ned, okay. Og så skal vi sætte den kasse... et eller andet sted. Hvad er det herovre? Den skal derovre. Okay, fint nok. Så er det, at... vi skal sørge for, at... i hvert fald tog på knappen først. det kan vi måske give et... Wow. Nå. Kassen bliver smadret her, i hvert fald. Okay, så det vi skal gøre, det går sådan her. Hop op. Og så... Jump! Sådan der. Og så trykker vi F. Og så kører vi. Sådan der. Sådan der! Tak for det, du! Så er det, at vi skal... Okay, vi skal forestille os, at jeg står på den anden side, så skal jeg tage den herfra. Så det, jeg skal gøre, det er optage. Tag den her. Og så sige... Ej, vil du have den? Værsgo. Og så stopper vi. Og så går vi over på den anden side. Bum. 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 Op til. Eller kører i den. Så. Kommer du med den. Jeg kan godt lide, der er en indikation af, at der er en tid, der kører der. Så vi er der. Og så skal vi have den herfra, og så derover til... så det vi skal gøre, det er at optage, tage den her, og give den til personen, men nu skal jeg passe på, at jeg ikke vælter den, fordi så kan jeg jo ikke spawne den igen. Fordi problemet er jo, at... Sådan der. Problem... Åh. Oh. Nå, en god idé at lægge den her, hvor den var før. Godt så. Stop. Problemet er, at hvis jeg... hvad hedder...
ligesom lagde den derned, så ville det ende med, at den gik i stykker, og så ville den der por eller kasse der ikke være der, companion cube'en ikke være der, og så ville hun bare tage sådan en tom ting, som ikke giver nogen mening. Så det vi skal gøre, det er lige at trykke kør, så hun kan tage den. Og så mens jeg bliver der, så tager jeg lige den fra hende. Tak for det. Og så er det, vi lægger den her. Nice. Hold. Sådan der. Så skal det vel være den anden vej, fordi... Hov, er der en laser derovre? Nu lagger det lidt. Okay, skal jeg læse den derovre? Hvor skal den først hen til? Der. Okay, fint nok. Jamen, så er det, vi optager. Tager den. Og ikke gør det der. Vi optager. Tager den. Og vi skal ikke have den vælte. Ikke vælte, ikke vælte. Sådan der, og så giver vi den. Nu er det bare processen bare omvendt nu. Sådan der du. Og så er det, vi optager. Eller ikke optager. Vi kører den. Tak for det du. Sådan der. Så gør vi det igen. Vi optager. Og så tager vi den. Løfter op. Og går herned. Det er sjovt faktisk, det er en hel algoritme det her. Det er en hel algoritme vi skal køre igennem. Sekventielt. Stop. Fordi det er jo en algoritme vi kører igennem og eller det hedder... Den algoritme. Det er det, jeg har lært dårligst ved, åbenbart, fordi det har jeg dumpet ekstremt mange gange nu på universitetet. Så, kør. Sådan der. We did it. Du-du-du-du-du-du. Like a boss. Sådan der. Jeg kan lige gå nedad, men så er det, vi ender med at gå opad igen. Underligt. Nå. Ja, prøv at se, så går vi opad nu. Så er vi nået til 5'eren. Jeg står der. Vi skal give os selv en companion cube, åbenbart, så skal vi lave en rambuk. Og vi skal stå med nogle kasser osv.